sad og læste inden op, og så jeg så skriver jeg tilbage til en kise, ikke komme senere, så nu ligger det længere. Og det sidder jeg så og skriver, og så kommer jeg så tilbage, ja, men det er fordi, jeg skal noget, og så synes jeg, at jeg så thriller, og så synes jeg, at nogle venner, og det var sådan en gang, og så tænkte jeg, at jeg ringe til mig. Ja, det var mega. Det var rigtig sødt, fordi han skulle se Champions League fodbold sammen med nogle venner. Og han kunne også se den første sms, jeg fik. Jeg tænkte på, det var noget, der skrev. Jeg tænkte, nej, det er Mikkel, der skriver. Så tænkte jeg, det kunne godt være Mikkel derhjemme hos jer, altså skrev for dig. Fordi din egen telefon er Mikkel.